Du fortæller lige, hvad der skal til at ske, Hans. Men August, han skal jo smage på det kaj. Okay. Du tager det hele, August, så er du fandme med hjernedød. Du kan bare tage det ene, og så når du er færdig, så tager du over det andet. Det er det, vi gjorde. Jeg kan ikke rigtig summe det. Ja. Ej, må jeg ikke tænde sådan noget? Jo, det må du da godt. Du heller gør det. Du har ikke taget så meget, og vi tænder resten for helvede. Du skal da have taget det hele. Den der holder der ikke. Du skal lave en kosmetisk, bare holde det sådan bare et par minutter eller sådan noget. Og hvis du komme i gang. Det værste er, når du begynder at spænde bag ørerne. Gør det ikke også det? Jo. Spænder det ikke bag lige bag ørerne? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Ja. Det er næste, det er jeg se på.